Wir haben Ederson! Oh my god! Sådan der, man! Jesus, vi har fået Ederson! Undskyld, jeg har din lyd med i videoen. Jeg kom lige til mig, oh my god! Okay, there's no way. Ederson, man! Jesus! Tak! Oh my god! Team of the season, Ederson! No way! Hvem er der, så har vi? Hvem er der, så har vi? Perfekt! Team of the season nummer 2! Oh my god, Luxo! No way! Undskyld, jeg vidste ikke, jeg ville få en Team of the Season. Det var en Premier League opgraderingspakke. Jeg har fået Ederson, nu har jeg fået Luxo. Oh my god. Hvor meget kunne du få egentlig? Oh my god. 300k, jeez. Okay, det går til også sindssygt ud. Jesus Christ, det er noget. Okay, det er noget af en heldig pakke, derfor jeg har fået. Jesus Christ. Jeg blev færdig med en, objective, som har spillet 200 squad battles kampe. No, squad battles rival kampe. Og på grund af det har vi fået sin ultimate pakke. Og ved du hvad? Lad os åbne den. Bare for at se hvorfor ikke. Og for at være ultimate pakke har heller ikke været så godt for mig igen. Det bliver en walkout. Det bliver en touch. Det bliver du hollandsk målmand. Er du seriøs? Wow. Jeg er dybt skuffet. Wow. Oh my god! Triple Team of the Season. Cool Honeyman J. Rojo Testegen. Kante. Wow. Det var noget af en pakke der, Jesus. Tilbage, jeg har fået en... Okay, bare tryk kryds, det bliver ikke pakken, du får spillervalget først. Lad os se, vi kan tage nogle kort, skal bare tryk kryds. Og så lad os se, vi får i vores 84 plus spillervalg. Jeg hader dig. Ja. Ja. Er det en inform? Det er et kort, som er sort. Og han er fra Rusland. 84! Du er sikker, det er fra Rusland? Slovenien? Oh ja, yeah. Ilicic. Varane? Oh! Den sidste. Neuer. Kimmich. Goretzka. Jeg har ingen. Og han er 84 for Tyskland. Ja, og han er CB. Åh, Sule. Er det Jimenez? Ja. Okay. Problemet er bare, at vi bliver rent faktisk nødt til at tage en af de her 84. Fordi jeg har allerede 86 on tradable. Ja. Jeg tager Jimenez. Og så kan du få lov til at åbne pakken også. Okay. Oh my god, hvorfor er det altid gerne, at jeg kigger væk? Det er jo ingen bolde. Wow. Det var færdigt, den pakke, mand. Sådan det. Jeg er officielt blevet færdig med en Premier League Tops Garanti pakke. Der er Thiago Silva og Verratti, som I kan slippe på. Lad os se. Hvad får I vores Garanti Tots? Og der er egentlig også en anden Team of the Season, som man godt kan få herfra. Det er selvfølgelig Juri Tielemans. Som jeg virkelig overvejer at lave, fordi det kort ser rigtig godt ud. Jeg gik glip af Renato Sanchez, fordi jeg valgte at lade være, men Tielemann tror ikke, jeg vil gå glip af. Kan vi godt få noget godt? Kan vi godt få noget godt i A? Det er det store spørgsmål. Det er en walkout. Selvfølgelig er det alle walkouts. Hvem bliver du? Tysk, så... Hvem er du? Åh, Gündogan! Ved du hvad, det tager jeg?
Kunne du godt have en af dem? Jeg ved godt, han ikke er en af de bedste, men han er en af dem, jeg ikke har fået. Jeg tror det ikke. Kunne du godt have en af dem, som har været okay. Jeg er lidt nervøs for, at jeg har fået en af de andre mænd. Lad os se, hvor meget kort du får egentlig. Okay, det går for en cheeky 100k. Du er 4-stjern, 4-stjern, har god hurtighed. Ja, okay, hurtighed. Okay, godt skud, god aflevering og god dribling. Okay, forsvar og godt forsikring faktisk. Lad mig lige tjekke, om det er, ellers kunne have fået. Okay, jeg kunne have fået De Bruyne, jeg kunne have fået Salah, jeg kunne have fået Bruno Fernandes. Vi ved alle sammen, at man ikke får aldrig nogen af dem, der... Jeg havde håbet måske en Ruben Dias, eller en Mason Mount, eller en Suchek, selv en Cancelo, eller en Fofana. Men for at være ærlig, eller Fofana, ja, det er Fofana. Men jeg er bare glad for, at jeg ikke fik hverken Ederson eller Shaw, fordi så virkelig var sådan lidt, åh nej. Så ja, i morgen, eller senere på episoden, kommer der også min Weekend League Reward / min Rivals Reward. Så ja, jeg håber, I glæder jer til den også. Så jeg er tilbage med min Rival Reward / for Champions Reward. Forhåbentlig kan vi godt få noget godt i de her både pakker / spillerpakkervalg. Okay. Spillerpakke nummer 1. Oh, Ruben Dias, det har ham, jeg gerne vil have haft. Yep, okay, jeg er tilfreds. Jeg er ligeglad, hvem den er. Og det er så ikke. Nej. Gå til Gündogan, mange tak. Jeg tager en Ruben Dias. Helt bestemt en Ruben Dias. Og så er det på tid, at vi åbner en masse pakker her. Vi kommer til at åbne 415 pakker. Ikke en walkout eller border. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lunde kører. Jeg vokser altså lige vågnet op, så... Nu skal vi så godt køre mig gabe lidt. Okay. 15k-pakke nummer 2. Jeg får aldrig noget godt ind, hvorfor jeg har lige 15k-pakker og bare virkelig været dårligt. Jeg siger det, og jeg får en team of season. Jeg troede lige, jeg fik Salah. Jeg tror lige, jeg fik Salah. Oh my god. Jeg tager stadig en Hegazi. Jeg tager en Team of the Season Hegazi, mand. Jeg tror det, jeg fik Salah. Tænkte, no way. Femten kubak nummer 3. For alt jeg kan godt forstå, stadig en fjers vurdering. Og så til vores sidste 15k-pakke. Den bor der, okay? I tænker den, Sanderbark og Serbi. Det rammer den rigtig der. Wow, en kontaktpakke. Så er det 252 coins. Så det betyder, at vi åbner et par megapakker. Får vi den første? Den første, vi får en border. Det tror jeg, den form. Boston, en triver Tjekko. Okay, en almindelig inform så. En almindelig inform. Megapakke nummer 2. Få endnu en border. Zlatan Ibrahimovic. Selvfølgelig er det Zlatan Ibrahimovic.
Og det går. Det var den ene, jeg tænkte på duplikat, der vil være der. Hvis der er mere end en duplikat, så prøver jeg lige på at lave dem lige hurtigt. Men ellers det, så nej. Det er walkout. Den er mini walkout. Uruguay. En triber. Suarez. Hey! En walkout Suarez, det tager jeg. Han har garanteret med, at jeg ligger team of the season i oven. God damn it. Og en inform, okay. Og så på det, vi åbner vores 4 megapack, tror jeg. Det bliver nogle border. Tyrkiet, angriber. Du er en inform, okay, interessant. Wow, bare keys. Wow. Og en Hakimi, okay. To megapakker. Come on. Stadig ikke nogen walkout eller border. Ja, stadigvæk ikke, sorry. Siger Rakic. Goddammit. De her sidste to er travels, dem har jeg pretty much skrevet for nu. Fordi så kan jeg bruge dem til at lave SPC'er, eller sælge dem. Så det bliver en gang walkout eller border. Wow. Gurella på toppenlisten. 911 coins. Og så betyder vi åbner vores 50k pakke. Come on. Lad os få noget godt. Yay. Wow. Så skuffende. Jeg er dybt skuffet, yay. Ved du, jeg kommer straks bagefter at lave et par pakker. Jeg tror, jeg vinder til Fubretto, der kommer Liga, så går jeg bagud hele vejen med dem. Men ja, jeg kommer straks, eller vent. Ved du, jeg ender episoden her. Fordi at, så når der kommer Liga, starter jeg forfra med dem. Men ja, jeg håber, I nyder video. Hvis du lytter for at like, subscribe til kanalen her, og husk at trykke på den notifikationsklokke, og jeg får